og velkommen til Livsstilscentret. Vi skal nu på en lille rundvisning her på stedet, og vi starter i receptionen. Det er her, I skal henvende jer, når I skal indlægges på Livsstilscentret. Gangen ved siden af receptionen fører ned til kontorerne og en værelsesgang. Alt personale har kontorer nede af denne gang. På den blå opslagstavle her overfor fællesstuen hænger der en masse informationer. Her er blandt andet skemaerne for ugen. Der hænger en oversigt over, hvem man har fået tildelt som kontaktperson. Der vil også hænge en menuplan og en oversigt over, hvilke valgfag man kan vælge, som man skal skrive sig på. Denne del af gangen er forbeholdt vores genoptræningspatienter. De har værelser hernede, og havestuen bliver brugt til ophold om aftenen, men også undervisning. Ned ad gangen her over for fællesstuen er der værelser på den ene side, og på den anden side er der nogle praktiske rum. Vi har blandt andet vores samtalerum. Og længere ned ad gangen findes også vores hjertestarter. Herinde i dette rum findes vores hjertestarter. Hjertestarteren står på vognen her under dette klæde, og når hjertestarteren skal bruges, trækker jeg hele vognen med mig. For uden hjertestarteren findes der også en højdemåler herinde, samt en vægt, og der er også en fryser med isposer i, hvis det skulle blive nødvendigt. Herinde er vores fællesstue. Det er herinde, vi indtager alle måltiderne. Men inden jeg går ind i fællesstuen, skal jeg huske at spritte mine fingre af. Spritautomaten hænger her inden for døren. Når jeg spritter mine fingre, er det vigtigt, at jeg gnider spritten ind i hænderne, i stedet for at lade den lufttørre. I den forreste del af fællesstuen er vores spisebord, og nede bagerst er der sofa-arrangementer, hvor man kan sidde og hygge om aftenen. Der står også spil på hylden. Glasgangen her fører fra fællesstuen over til vores undervisningsgang. Inden for døren er der 2 computere til fri afbenyttelse. På venstre side herovre er døren ind til vores træningskøkken. Længere ned ad gangen har vi et rum, hvor der er udendørsspil. Det er også på denne gang vores varmvandsbassin ligger. Inde ved varmvandsbassinet er der omklædning til både damer og herrer. På modsatte side er idéboksen. Det er vores største undervisningslokale. Og helt ned for enden af gangen her har vi også et undervisningslokale. Det kalder vi for tænketanken.